Kære venner, nu til dags for at kommunikere globalt, har vi mange muligheder. I dagens video vil jeg vise dig, hvordan du installerer en app, der hjælper dig med at sende beskeder til udlændinge, selvom du ikke kender deres sprog. Nu vil jeg vise dig, hvor nemt det er for mig at kommunikere med udenlandske venner efter installation af Gboard-appen. Lad os sige, at jeg vil sende en besked til en udenlandsk ven via WhatsApp. Efter jeg klikker på beskedfeltet, vises tastaturet sådan her. Jeg klikker derefter på de 3 prikker og vælger Google Translate-ikonet. På dette tidspunkt har tastaturet på min telefon følgende funktioner. Den første del er til sprogindstillinger for oversættelse. På venstre side kan jeg vælge mit beskedindgangssprog. På højre side kan jeg vælge min vens sprog. For det andet er der en ekstra boks, hvor jeg kan skrive en besked på mit sprog. Når jeg skriver en besked på mit sprog, bliver den straks oversat til min vens sprog. Derefter, hvis jeg klikker på pilknappen, bliver beskeden sendt til min ven. Jeg kan også tænde for mikrofonen og tale for oversættelse. Hvis min ven har Gboard installeret ligesom jeg, når de sender en besked til mig, bliver den oversat til mit sprog, så jeg kan forstå det. Er det ikke fantastisk? Kære venner, lige før viste jeg dette på en Android-telefon, og nu vil jeg vise det på en iPhone. Først vælger jeg en ven at sende beskeden til. Derefter klikker jeg på globus-ikonet og holder tasten nede. Så vælger jeg Gboard-tastaturet. Næste klikker jeg på Google Translate-ikonet, og derefter vælger jeg oversættelsessproget. Efter at have skrevet beskeden færdig, klikker jeg på oversæt-knappen, og derefter klikker jeg på pilknappen for at sende beskeden. Hvis jeg vil sende en anden besked, lukker jeg den gamle besked og fortsætter med at skrive. Kære venner, nu vil jeg guide jer til at installere Gboard som følger. Først vil jeg vise jer, hvordan I installerer det på en Android-telefon. Gå til CH Play, søg efter Gboard-appen og download den. Efter download, installer den, og når installationen er færdig, åbn appen og opsæt den efter følgende trin. Når det er opsat, kan du bruge det. For eksempel, åbn WhatsApp for at skrive til en udlænding. Først, klik på beskedfeltet for at vise tastaturet. Derefter, klik på de 3 prikker og vælg Google Translate-ikonet. Næste, vælg dit sprog og din vens sprog. Nu kan du skrive på dit eget sprog og sende oversatte beskeder til dine venner. Kære venner, hvis du bruger en iPhone, kan du installere Gboard som følger. Gå til App Store, søg efter Gboard. Næste, download Gboard-appen til din telefon. Efter download, åbn appen og opsæt den efter følgende trin. Så, installationen af Gboard er fuldført. Nu kan du skrive til udlændinge gennem Gboard-appen på din telefon. Du kan sende beskeder til dine venner via Facebook, WhatsApp, Telegram, Zalo eller ethvert andet beskedværktøj,